Jeg er time om, når du bruger nok. Drik lige med tid. Brug makro. Gå lige rundt, hvad? Kan du ikke bruge makro eller sådan noget? Jamen, det må jeg ikke. Men jeg må ikke bruge makro, altså. Jeg nok Mathias, på grund af, at jeg kom til at bruge makro. Ja, men man må ikke bruge makro, det ved du godt, ikke? Yes, jeg fik det. Du kan bare nok kasse alt det, du vil. Jeg er fake med ham, åbenbart. Hvor mange kills har jeg? 809. Hvor mange har jeg? 35. Prøv at se mig, Victor. Du skal gøre sådan her, se sådan her. Hen mod dem, og så gå ind, så gå til en af siderne. Så. Der er Mathias. Kom i nakker. Jeg kunne løbe ind i MVP-rummet. Kun nej, vel. Jo, jeg fik ham. Der, Kasper. Kid Enderman. Også får min Enderpearl. Nej. Nej, vel. Jo, jeg har 5 Enderpearl. Du kan bare